lige om det her. Og så får vi 100 af dem. Og vi har flere gange har vi skåret en springkimmer ned for at kunne holde budgetterne. Så jeg synes jo, når vi er inde i det, og så tænke på kompensation. Men fantastisk plan på det. Men jeg vil godt tænke mig, at du skulle kunne køre på det 14. Række, fordi der er én ting, du har glemt at nævne, som der er, du har vist på din lille tegning, det er de der udslagsområder, de gule, på banen. Er det det gamle hul 14, eller det nye? Nej, det er det. Det nye? Ja. Ja, så skal jeg lige det med. Ja, det er det. Det kan jeg nok godt. Hvis vi lige er sådan ud her. Så kan jeg imens sige, Erik, til det med bunkers, altså, det er jo også i arbejdsgruppen, som egentlig, altså, som egentlig har bedt om at få mere karakter på banen, også i form af, af antallet af bunkers. Det er også, jeg synes, at det er fint for os. Ja, ja, men det er også mere varmt for, at det er sådan set. Hul 14. Hul 14, der fortæller du, at nu bliver teaset og købt frem. Og jeg ved, efter betegningen ned til gule, der er 165 meter. Og det vil sige, at de fleste slag, de vil ende i hullet. Så det næste slag, der skal ham, der skal slå, han skal blive, være 4-5 meter høj for at se den grine. Ja, men det, som jeg sagde, da jeg gik det igennem, så kan man sige, på den her bane, der kan du altid havne et sted, hvor du har et lidt slag. Det her havner 90% af alle slag, både daneslag og herreslag. Hvor herovre? I det her område? Nej, helt nede i, jeg var 14, så 14. Ja, hernede i bakken. Ja, der er bakken, der går op der. Ja, ja, men jeg er enig, altså man kan sige, det er svært. Det er svært, det er svært. Det er jo nok jo det til, hvad er det, der er det bestemt ikke. Altså, jeg tror bare, jeg ved egentlig ikke, altså nu har vi haft rigtig, rigtig mange møder med DM, og det har været meget, meget positivt. Og hvad hedder det, jeg tror egentlig, det, der har været vigtigst for dem i det her, det er, at der har været en dialog omkring de her ting. Og at, hvad kan man sige, at der har været en åbenhed omkring, hvad Søderød Golfklub egentlig har ønsket. Vi har ikke været noget til banen før nu. Hvad har? Vi har jo ikke været noget til banen før nu. Nej, I har ikke. Nej. Nej, men man kan sige, jeg har jo arbejdet med det, som, hvad kan man sige, på jeres vegne i forhold til. Ja, det er klart. Men det gør jo ikke, at kålet er der jo stadigvæk, at man skal være fint meter højt for at se. Ja, men man kan sige, nej, men jeg vil sige, det er en af de uheldige ting ved terrænet, at det må man acceptere på nogle af hullerne derude, og sådan er det også på hul 8, hvor man kan sige, ja, hvis bare man kunne trylle den første bakke væk, så ville det jo være et helt andet hul. Det vil sige, når du står dernede, så er det igen det, som Lars havde kommet på, at folk skal gå den vej igennem de to, når man så laver et blik slag med en kølle for at gå ned til den tid, kom ind. Du har hævet hul 14, eller du har hævet greenen jo. Ja, altså man kan sige, at greenen er blevet hævet og ligger op til. Hvordan ligger den i forhold til den næste, vi skal op på? Nu er jeg ikke koderne, men du kan se her, der er faktisk en illustration dernede fra. Du kan sige, det er jo faktisk, ja, det er det område, du kigger på hernede. Og du, ja, det er længere nede, men okay, det er så hernede, ikke? Men du kan se, at greenen ligger faktisk oppe her, den ligger endda lidt længere nede på den her illustration, hvor vi ligger. Så der er faktisk en ret markant, hvad kan du sige, den ligger markant højere. Jeg vil nok tro, den ligger 4 meter højere end den eksisterende green. Men jo, altså selvfølgelig kommer du langt nok ud, og ligger du der, så altså, jeg skal ikke stå her og garantere, at alle vil kunne få et synligt slag her. Det er meget sjældent, jeg ser noget lidt i bunden. Ja, jeg tror, altså du kan sige, hvis du ligger her for eksempel, hvis du så er lidt kortere, der har du ikke noget problem i forhold til det, men i det du har et terræn, hvor du har et dyk, der er 3-4 meter, så er det jo klart, hvis du står nede i det, der er jo ikke nogen af os, der er 4 meter høj. Så kan du få et lidt slag, ja, hvis du lander der, ikke? Men du kan sige, har du så ramt den lidt mindre godt, og ligger du her, så har du et fuldt synligt slag. I modsætning til den nuværende green, som så bliver blind, ikke? Så. Men altså, ja, altså, men jo, altså, jeg kan ikke, man kan ikke, jeg kan desværre ikke gøre landskabet flat, og det synes jeg heller ikke, vi skal. Ja, det er det. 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 Ja, det er det
Men så går du jo op til den green, og så går du videre op til det næste. Så på den måde så opdager du det. Det er dejligt, at det bare er Hvis den nye green, den nye green kommer til at ligge her, ikke? Og det nye tiested ligger her, og det er også helt bevidst, fordi du går diagonalt op til det nye tiested. Så det vil sige, du går ikke, direkte op ad bakken. Du går skråt op ad bakken. Så det vil sige, den hældning, du bevæger dig op ad, er hvad kan man sige, er ikke steg. Og du absorberer. Du absorberer, hvad kan man sige, højdeforskellen ved at have greenen heroppe, i stedet for hvis vi havde lagt greenen hernede, så skulle du så, kan man sige, gå lige op ad bakken på det stejligste sted, i stedet for at man kan sige, at du går op, hvor det ikke er stejligt, ikke? Eller mere. Jeg er jo mindst 400 her i den her klub. Det er vigtigt, at man får lov at give sig til kende, og man får lov til at komme med andre synspunkter. Jeg synes faktisk bare, det er vigtigt, at vi sådan tiden nærmer sig, at vi ikke fordyber os sådan for vidt, at man er 4 meter høj eller 2 meter høj og lige kan se. Nej, men jeg synes bare... Ja, ja, præcis, men jeg synes også, at der er andre, der også spørgsmål, så lad os få det lidt mere... Den søgte at blive udgravet på næste hul, der ligger inde på den fremmede grund. Det er jo ikke en del af Sønderborg Naturpark. Og hvor hen er vi henne? Hul 15. Det er jo skørt hul 15. Den lyse søgte. Det her stykke her? Ja, hvis jeg ser jo bare ude. Den ligger jo ikke... Ja, den ligger jo inde på den fremmede grund. Ja. Har man undersøgt det? Nej, altså det er også det, jeg vil sige, at, og det er også det, Lars lidt er inde på. Lige nu er det den optimale løsning. Det er den løsning, vi har præsenteret for Danmarks Naturfredningsforening, og som de er positivt stemt overfor, men der er jo andre interessenter, der er også naboerne. Naboerne? Ja, præcis, og det masterplan, det er ligesom det, vi gerne vil igennem med, og vi lykkes hele vejen i mål med en samlet søg på E15, eller vi er nødt til at spænde den op. Jeg synes, det er spændende. Nej, men det er også... Altså, man kan sige, det gode med den her plan, det er, at det så overfalder ikke på, om man kan lave den store samlede søg. Altså, DM har ikke nogen problemer. Jeg vil meget gerne se en stor samlet søg. Naturstyrelsen synes også, det vil være en god løsning. Og så er der nogle problemstiller omkring dem, der er der brugere, og som du siger, hvem der har rådret, og hvem der kan gøre hvad. Det gode er, at planen står og falder ikke på det. Selvfølgelig vil det være to forskellige huller, men selv hvis det ikke bliver sådan, så kan man sige, at den nye green vil ligge herovre, så det vil være hele den eksisterende green, plus de eksisterende søer der vil kunne blive gravet ud til en større sø, og det vil stadigvæk være en fantastisk oplevelse set fra tirsdag. Ja. Men der vil jeg lige sige, og jeg ved godt, at der er på, det samme gør sig lidt gældende på søen, hvis den skarpe jagt, jeg kunne også godt se, at vi er faktisk placeret rigtigt på et areal, som ikke er en del af Sønderød Naturpark, eller Sønderød Boldpark lige nu. Vi har selvfølgelig været i dialog med dem, vi skal være i dialog med omkring det på nuværende tidspunkt. Og det vil sige Naturstyrelsen, som er statens eget, eller jord. Så Naturstyrelsen er åben for, at vi inddrager det til 10 steder, og DN er åben, og det er der, vi er lige nu. Altså, men derfor kan det jo godt være, når vi skal ind, hvis vi kommer så langt i en ansøgningsfase, at ejeren af Rygård eller en anden kan have en holdning til det, og der gør, at vi er nødt til måske at lave en plan B på det hul også, fordi at særligt på det hul og på hul 15 er vi ude i noget, og på nuværende tidspunkt har et grønt lys for de interessenter, som vi kan få godt nys for lige i øjeblikket, men der er selvfølgelig en ansøgningsfase og en høringsfase, hvor der kan være nogle andre, som har en anden holdning til det. Men også er det ikke en kommune med. Ja. Så er der kun lige spørgsmål til det, på hul 18. På hul 18, der er en udtalelse om hul lige bag det her, lige foran det her kirsebærtræ. De er gode, kirsebær. De er gode? Ja. Men, er det smart? Nej, altså der er nogle justeringer i det hele taget. Der er mange justeringer af flere tigesteder, og jeg vil næsten anbefale, at når planen bliver hængt op i klubhuset, så lærer du der, hvor de ligger osv., fordi på 18. hul for eksempel,
der bliver det bagerste tee-sted justeret en lille smule på grund af sikkerheden til det nye 16. hul, og der bliver etableret nogle nye tee-steder op langs hegnet, som hvad kan man sige, kommer til at ligge nogle nye steder. Så der er nogle justeringer af de her ting. Ja, det er godt med, at der går ned højere op med det skroner ned. Ja, ja. Men jeg vil igen med at sige, at måske, man kan sige, der er også noget information på planen, som man kan få ved at kigge på den der. Har nogen tidshorisont på at lave arbejde? Det går for de møder med redningen. Altså indtil videre, kan man sige, der, som jeg i hvert fald oplever det, altså så er vi egentlig så langt med det, og der er ikke noget modstand mod planen for DN og så videre. Så hvis det var, at I ville det som klub, så ville de tilladelser, der skulle kunne gives til det, ville ud fra alt, hvad der er blevet tilkendegivet, ville kunne blive givet inden for 5 måneder. 5 måneder. Så det vil sige, at man vil kunne gå i jorden med det, enten måske noget af det, hvis man virkelig ville i slutningen af det her år, eller mere sandsynligt næste år. Og så vil man kunne lave det hele i en omgang, hvis man ville, eller ja, hvordan det ledes. Og det andet, der er faktisk rigtig godt, som jeg også lige vil nævne i det her, det er for eksempel sådan et hul som hul 16, som bliver forlænget til et par 5-hul, og hul 7, der bliver forlænget til et par 5-hul. Der vil man kunne gå ud og etablere og man kan sige anlægge den nye green, mens man stadigvæk spiller til den gamle. Så genemæssigt for jer som medlemmer, der er der ikke en helt stor gene forbundet med det her projekt. Og selvfølgelig så skal der omformes nogle bunkers og så videre. Men jeg tror ikke, der er jer, der klager over at få et gratis drop ud af bunkeren i en periode. Altså, genemæssigt er der ikke... At der er faktisk lidt heldige, eller vi er lidt heldige med det her projekt, at mange af de nye greens kommer til at ligge nye steder, sådan at man stadigvæk kan blive bare godt spille på banen i anlægsfasen. Så det er ikke sådan et andet med, at banen skal lukkes ned i et år, eller to år, eller et eller andet absurd. I vil stort set kunne spille banen, som den er, mens man anlægger de nye greens. Ikke? Selvfølgelig vil der være måske en midlertidig green, så man ikke rammer en eller anden, der er i gang med at arbejde der i en uge eller et eller andet. Altså, men det er den boldgade, mod at man så får en helt ny bane, kan man næsten sige. Tak. Jamen, selv tak. Der var et spørgsmål. Jeg synes, det er en flot bane. Jeg synes, det er en meget spændende bane. Jeg skal nok holde meget godt. Jeg har kun et spørgsmål. Ja. Det er ved hul 9 og hul 10. Ja. Og 3-hullet. Alt efter besøget, hvad køle man tager, så vil man måske tage lidt mere, end man egentlig tror, man skal bruge. Ja. Så kommer vi over i 10 stedet på hul 10. Det er også 9. Ja. Du siger godt nok, at du flytter 10 stedet lidt op på hul 10. Sådan så forstod jeg det. Ja, det bliver hævet en lille smule. Ja. Ja. Kunne man ikke trække det lidt væk fra stien til højre, sådan så det kommer lidt væk fra grinen, længere væk fra grinen? Jo. Og i forbindelse med det, kunne man måske sige, at når man nu nedlægger det gamle hul 11, så kunne man måske lave en lille smule mere doglæg så over på hul 10, sådan så man fik lidt anden vinkel til at spille rundt. Jo, det er faktisk også nogle af de betragtninger, der er i planen allerede. Det, der er lidt problematisk med politi, det er, at det ved I jo også, at når du kommer venstre fra fairway, så begynder det faktisk at falde ret dramatisk over mod hul 11. Så det er ikke bare lige sådan at bare flytte fairwayen over, fordi så får du en fairway, der hælder. Sådan, at hvis du spiller ind til den, så ryger du ud. Og vi må ikke, altså vi må simpelthen ikke, og det er ikke bare her, det er alle steder, altså vi må ikke gå ind og terrænregulere med 2 meter eller noget stil. Det er plus minus en halv meter. Og så kan vi få noget dispensation i forbindelse med ansøgning og så videre. Men vi vil ikke kunne få, tror jeg, dispensation til at regulere så meget. Man kan sige, det der med hul 9, det er, der er den bunker, der ligger her, den vil tage noget, så du skal jo egentlig ikke være carry næsten hen over den. Men ja, man kan godt justere de her tisteder i forbindelse med, at det skal ændres en lille smule, kan man godt rykke det en lille smule, det synes jeg er en rigtig god idé. Og det er egentlig også det. Det der fordi vi har for de fleste af os, så har vi 135 meget godt. Så kan man godt med lidt vind og sådan lidt. Så skal man måske stå og vente på hul 9 for at være helt
før de er tid ud. Ja. Det vil sige, at spillerytmen, så kan det være forkert. Jeg kan sagtens se, at du rører over, ikke? Men altså, man kan sige, hvis hullet er 132 meter, så skal du alligevel op på en carry. Altså, du skal egentlig hen over den her bunker, hen over stien, ikke? Så du skal næsten op på en carry, så der hedder 100, hvad ved jeg, måske 60, ikke? Altså, 55, altså det er meget altså mere. Det kan sagtens ske, selvfølgelig, hvis du rammer den på den måde, og vinden, og som du siger, ikke? Altså, så det er noget, vi skal se. Altså, det synes jeg helt sikkert, at der skal ses på. Og hvis bare man kan rykke tistet 3-4 meter, så giver det jo det ekstra. Det samme kan jo ses ske i dag, jo. Ja, det samme kan ske. Ja, det kan du sagtens. Ja. Der var et spørgsmål nede bag. Ja. Jeg kender ingen navn, desværre. Jeg hedder Bo. Ja, rigtig spændende plan, og jeg sidder med en følelse af, om man har lyst til at gå ud og spille en ny golfbane. Det har jeg i hvert fald. Jeg synes altid, det er spændende at komme på nye baner, og det er altid spændende at kunne teste en af på en eller anden facon. Jeg har et par indlæggende kommentarer til formandens motivation for at gøre det her. Jesper han har konstateret, at Furesø og Kokkedal har opgraderet deres baner. Det er rigtigt. Om vi skal gøre det for at overleve, det er jeg ikke helt sikker på, at det skal være det, der skal være motivationen. Fordi hvis Sølleret går ned, hvis vi ikke ændrer banen, så kan jeg konstatere, så må København, Helsingør, Hillerød, Kornbæk og Rundsted også gå ned. For mig bekendt, at de ikke foretaget ændringer endnu. Men det er en lille detalje. Så siger formanden, at derhjemme, hvis man har boet i det samme hus i mange år, så trænger det til at blive giftet køkken og badeværelse. Formanden siger, at hvis man har boet i det samme hus i mange år, så skal der indimellem skiftes køkken og badeværelse. Det er korrekt. Og jeg synes også, vi skal skifte køkken og badeværelse. Men jeg synes måske ikke, man skal skifte banen på denne her måde. Lad mig prøve at konstatere noget. Som jeg ser det, så bliver der langt mellem hul 1 og hul 2. Jeg er med på, i antal meter bliver der ikke længere, der er i dag, men rent spillemæssigt. Når man er færdig med hul 1, så skal man op på den nuværende bakke på hul 2 for at slå ud. Så som jeg ser det, så bliver afstanden mellem hul 1 og hul 2, hvor man ikke spiller golf, den bliver længere. Hvis jeg forstår det rigtigt, så skal man også gå længere mellem hul 8 og hul 9. I og med, at man skal gå fra 8. green og så op på bakken på hul 9, hvis jeg forstår det rigtigt. Jeg er med på, at der er samme afstand, når man spiller golf, men den periode, hvor man ikke slår et golfslag, der skal man gå længere. Som jeg samtidig ser det, så skal man gå fra hul 14 til hul 15. I laver hul 15 op på nuværende 13. tiste, nogenlunde, som jeg forstår det. Det vil sige, at man skal gå op ad bakke for at stå ned ad bakke igen, og så skal man gå op til hul 16. Det tror jeg ikke er hensigtsmæssigt. Og det er ikke kun for at se hullerne i osken, men der er i hvert fald tre huller, hvor jeg kan se, at der bliver afstanden længere mellem hullerne. Er det rigtigt forstået? Ja, hvis jeg lige skal svare på det, så er det rigtigt forstået. Men du kan så også sige, altså det kommer an på, hvad der betyder mest for en. Hvis det, der betyder mest for en, er, at der skal være absolut kortest mellem hvert hul, så vil det selvfølgelig være en forringelse, hvis man tænker på fjernelse af blinde slag. Og det er jo det, jeg ligesom har sat, at jeg har set på golfoplevelsen, hvad der er gode golfhuller. Du får lige pludselig hul 1, hvor du mister et blind slag. Du har hul 2, hvor du potentielt mister to blinde slag. Du har det gamle hul 15, hvor du potentielt mister også to blinde slag. Så fjerner du et eller andet sted mellem 4 og 6 blinde slag på de huller. Og prisen for det, det er, at du skal gå marginalt længere. Og det altså, tænker jeg, altså jeg vil gerne gå endnu længere faktisk for at slippe for de blinde slag. For eksempel ser jeg det som at gå fra 14 til 15, nu har vi snakket om det før. Det ser jeg ikke som noget problem, fordi du er halvvejs op ad bakken, og du går skråt op ad bakken, så hældningen er ikke slem. Og du kommer op og får et fantastisk kick og en fantastisk oplevelse. Og vil man ikke bytte for det mod at gå et par meter længere, eller et par meter, det må du ikke hænge op på, men altså man skal jo se på de enkelte huller, og så vurdere, vil man gå så kortest som muligt, eller vil man have de bedste, flotteste, mest sjove huller at spille. Det er min vurdering, og det er selvfølgelig subjektivt. Jeg var lige til hul 1, lidt til 2, for det er jo rigtigt, men det er egentlig tanken, og jeg siger det jo sådan lidt uden at få lov til det på nuværende tidspunkt, men I kender godt, når jeg går ned ad hjørnet, så har den jo en boom
mulighed ned, hvor hvis man går sådan ned til dametid med bærebag, så kan man gå den vej. Og det er egentlig det, der er tanken på sigt, at det vil blive lavet til en sti, så du faktisk, tror jeg, hvis du måler meterne op og skal ned til de 10 steder, så får du det ikke længere, end det er i dag, hvor du går lidt modsat for at gå tilbage igen. Så. Jeg medgiver, at det at kunne slå op for det gamle 13. tiste ned mod hul 15, det er rigtig, rigtig spændende. Og jeg håber ikke, man kan blive indberettet i aften, for jeg har slået slaget mange gange. Det er fantastisk at slå ned mod Felipe Grine, så jeg medgiver, det er et super hul, og som jeg siger, jeg håber ikke, man bliver indberettet, for jeg har prøvet at slå slaget nogle gange. Men noget af det, der er en udfordring i Sølvåret i dag, det er, når man går fra den nuværende hul 15 op mod 16. tisted, det er der mange, der ikke bryder sig om. Og hvis jeg forstår jeres masterplan rigtigt, så skal man gå fra det nye hul 14, så går man altså op ad bakke for at slå ned mod 15, og så kommer man op og bakke igen for at slå op mod hul 16. Ja. Jeg tror personligt ikke, du opfatter den tur fra 14. Green op til det her tisted som værende slem, fordi du er halvvejs oppe af bakken med den her green, og du blokerer, hvad kan man sige, op venstre om green. Det er derfor, der ikke ligger nogen bunkers her, og så laver du et skiforløb, så du går herop. Og ja, du ved jo, når du har spillet banen et par gange, så ved du, om det er mit 8-jern, jeg skal bruge, eller hvad det er. Og så kan du den vogn stå der, og så kan du tage den med, når du går ned igen. Altså, så jeg tænker ikke, at det er en bakke, som du som golfspiller vil. Det er ikke en, der trækker tænder ud, eller en, som du tænker som en negativ oplevelse. Ligesom du gør op til 16, ikke? Når jeg ryster det hele sammen, så tænker jeg, at der er nogle af hullerne, hvor der bliver længere mellem hullerne. Det gør der også. Det gør der også, men man kan sige, at du går, altså i min verden igen, ja, så kan det godt være, at du har holdt det green her, og det nuværende 9. og 10, og de lå lige ved siden af hinanden. Til gengæld får du ikke den oplevelse, du får her, hvis du spiller det nuværende 9. hul 100 gange, når du spiller det her 100 gange. Nå, altså, så får du, synes jeg, en markant bedre golfoplevelse ud af det. Og det er ikke værd at gå de, ja, hvad er det så måske, 40 meter, 50 meter for, eller 100, hvis det nu er det, ikke? Altså, det må vi jo kigge på, når vi kommer lidt længere frem i processen. Lad mig gå videre til træningsbanen. Hvad er årsagen til, at man ikke har prøvet at prioritere træningsbanen lidt op, forstået på den måde, at man kunne få den geografisk tættere på klubhuset? Noget af det, der er en udfordring i dag, det er, når man skal gå fra det nuværende klubhus over mod træningsbanen. Der er langt, er der nogen, der synes. Og jeg tror, det er noget af årsagen til, at der måske ikke er så mange, der træner helt så flittigt, som man gerne vil. Du siger selv, Spogar, at det at komme til en klub, det er, at man går på træningsbanen, varmer op, inden man skal ud og spille. Det er der mange, der ikke gør i Sølvåret, fordi den ligger for langt væk. Hvorfor har I ikke prioriteret op, at den kom tættere på klubhuset? Ja, det er så også enig med dig i. Altså, det har vi også snakket om, som der har været forskellige løsningsmodeller på det. Det, der har været udfordringen med det, det har været, at der er det hegn, der går igennem her, som er beskyttet og fredet. Og hvis du skal spille igennem, den eneste reelle mulighed, du har for en alternativ placering af driving range, det er igennem det hegn. Kan man sige, så skal det åbnes op. Og det, altså, den diskussion har været der, og ja, altså det er sådan et sted, hvor planen kunne strande, kan man sige. Ikke? Men jeg i og for sig er jeg fuldstændig enig i den betragtning der. Altså, jeg så også gerne driving range ligge et andet sted, men du kan sige, okay, hvis du så lagde den op ad bakken her, det kunne også være en logisk placering, fordi det er ikke det mest spændende. Men hvor så har du så dit første og 18. hul, ikke? Så mangler det. Så der er bare ikke mange muligheder tilbage for en driving range. Og så selvfølgelig også at kunne tænke på, at du skal have en par træbane, der også, den skal på en eller anden måde også prioriteres. Så kan man sige, så har du en reelt flot driving range her, som egentlig er en naturoplevelse på grund af at den omkransende beplantning. Og så har du et reelt godt brugbart område nu til en forbedret par træbane. Og så er du 18 hullers bane samlet her, ikke? Men jeg så også gerne driving range ligge et andet sted. Og det er heller ikke sådan, at normalt vi laver det den dag i dag. Altså, normalt ville du nok lige aldrig vælge at placere klubhuset herover og så have hele banen herude. Normalt ville du prøve at lægge klubhuset ind i midten på en eller anden måde. Ikke? Så det er meget begrænset arealet af, at du har klubhuset herover, hvor du både gerne vil have første og 18. og du også gerne vil have første og 9. på portrætbanen, og du egentlig også gerne vil have din driving range. Samtidig med, at du har nogle fredninger og beskyttelser på det her areal, der bare gør det rigtig, rigtig akavet. Og vi havde, altså
bare lige kort, vi havde faktisk en plan, som viste en drivevans, der gik, som Philip lige har illustreret. Men vi jo simpelthen, det krævede så, at vi skulle ligge på træhullerne rundt om drivevansen. Og det kunne godt fungere, men vi blev faktisk bange for sikkerheden omkring det også, fordi når folk på første 10 kan ramme tag over i deres have, så kunne det også risikere at bruge 100.000 på at omlægge en drivevans, og da 3 med lille Peter bliver ramt af en bold, det kan også ske i dag, men så har vi ikke brugt 100.000 på det i hvert fald. Så vi gik med fra det plan, som egentlig også var en af vores prioriteter, og for drivevans fortæller det pludselig, det er fuldstændig ret i. Men af de grunde, jeg fortæller her, så valgte vi faktisk at bevare den, selvom det ikke er en optimal placering. Men det er den bedste løsning. Ja. Ganske kort. Det areale ligger nord for det nuværende træningsareale, har vi haft i masser af år. Ja. Er det slet ikke i spil? Nej. Det er arealet mellem 17 og Dreamland. Det er det, jeg sagde. Nej, det er ikke spil mere. Jeg skal nok forklare lige kort, hvad jeg går. Det er nok. Godt. Nej, meget kort spørgsmål. Først vil jeg gerne rose din plan, jeg synes det er fantastisk. Jeg glæder mig også til at spille den nye hund 19 og 19 nye hund 9. To spørgsmål. Det er, at du har på hvordan du laver flotte, gulede greens. Er det tænkt lidt i vores nye greens? Altså, som udgangspunkt, der tænkte jeg egentlig, at greens mere skulle afspejle, hvad kan man sige, det design, der er derude, så det ikke bliver sådan, at de nye greens er, hvad kan man sige, noget helt andet end det, der er der. Jeg vil sige, jeg vil nok foreslå, at de nye greens, der blev lavet, var lidt større end man kan sige, nogle af de nuværende greens, der er der. Og så kan man selvfølgelig sige, hvis de så skal være lige så flade som et par af de greens, der er ude af, så kan det godt, at man måske skulle selvfølgelig gøre sådan, at du får nogle greens inde i hver greens, ikke? Altså det er jo sådan, jeg prøver at tænke, det er ligesom at sige, om der er der måske en halvdel, der har nogle spændende pindplaceringer, en anden, der har nogle spændende pindplaceringer, sådan at du kan variere hovedets karakter meget med pinden, ikke? Men jeg synes ikke, vi skulle lave noget, altså der skal være harmoni i det, og man kan sige, det skal passe sammen, ikke? Så. Ja, det skal også være, men nu er jeg i gang, kan man så ikke gøre noget ved stigen fra hullet 15-16? Hvad er det til en røger? Se, og hvad er det, kan ikke bare noget med det, når man er i gang? Det er vi faktisk ved, og vi har faktisk haft ansøgning igennem fredningsnævnet, og vi har faktisk fået lov til at lave en mindre stejl sti, og tanken er også, at fremtiden er også, at vi alle sammen på et eller andet tidspunkt måske får behov for en single buggy, fordi at man ikke kan gå den her bane, fordi den er kuperet, ikke? Så tanken med den sti og projektet, ligesom vi når ikke op til sæsonen, men i efteråret og vinter, vil vi lave en forbedret sti der, som gør det muligt faktisk at komme forsigtigt ned med et køretøj. Lige en kommentar til det her med at fjerne blændeslag på banen. Det man jo skal tænke på, det er, for hver gang vi gør det, så forbedrer vi flowet på banen. Ja. Og det synes jeg er et af de store problemer, vi har på Sønderød. Så et spørgsmål. I de her klimaforandringstider, er der da tænkt dræn af banen ind i den her masterplan? Ja, det var faktisk en snak, vi havde i går omkring det med Naturstyrelsen også. Og ja, altså det skal tænkes ind i det, altså fordi der er nogle, hvad kan man sige, begrænsninger i forhold til, hvad man må og ikke må i forhold til dræn på arealet. Så der skal laves en dræningsplan simpelthen i forbindelse med det. Men det lød jo umiddelbart, ud fra det, der blev sagt i går i hvert fald, mindre kompliceret, end hvad jeg lige umiddelbart tænkte, det ville være første gang, jeg hørte, at det var en problemstilling her. Altså det lød som om, at ja, det var mere, der skulle findes en løsning på det, end at det blev en reel begrænsning. Men altså sådan noget fuld fairway-dræning for eksempel, og sådan noget, det vil man ikke kunne gøre. Men altså selvfølgelig dræning af bunkers og greens og sådan noget, det skulle laves. Og det kunne da være, at man kunne vende det til en fordel for projektet, fordi der var nogle nye tanker omkring, netop som du er inde på, omkring det her med dræning, hvor at man måske kunne udlede noget af dræningsvandet lokalt på arealet. Så for eksempel, lad os sige, hold 2, kunne det være, at man kunne dræne det ud, og så ned ad skråningen her, lade det flyde ud. Det var sådan nogle af de nye tanker omkring det.
Altså, så det kunne være, at projektet på den måde rent faktisk kunne blive, jeg vil ikke sige et forgangseksempel måske, men det kunne, at det ligefrem kunne blive noget, hvor det var en fordel for banen, at der skulle laves det. Så det virkede ikke som noget, der var en begrænsning. Men det er helt sikkert noget, der skal tænkes ind i. Der var et spørgsmål derovre. Ja, det er ude for kort. Omkring sikkerhed, det synes jeg er ret vigtigt. Nu har I fået elimineret den fare, der er på det, det gamle problem. Til gengæld synes jeg, at det vil være, jeg vil ikke både måtte stå og sige ud på 10'eren, når 9'eren nu giver så kort. Altså, jeg vil føle mig mere i fare. Det er blevet nævnt, men jeg synes bare, I skal virkelig tænke over det. Og den anden ting, det er over det nye hul 5. Jeg tror, man skal sætte sådan en trafiktæller op. Fordi der må altså ikke komme civilister ind på banen, i mine øjne. Og det, der er kommet, hvis den sø, altså der blev nævnt, så kan de bare gå ind imellem og ind på banen og sådan noget. Det går det ikke. De skal have mulighed for at gå på en sti udenom banen. Ja, men altså det er måske også igen, hvad synes man ikke? Det kommer der på, hvor meget plads bliver der. Altså det kan godt være, at en anden løsning måske er noget, der skal tage stilling til, om man skal arbejde med to søer i stedet for den ene store. Det er perfekt med en bro, men den er nok for dyr. Ja, det kan også være, at man kan lave sådan en halvåbning, at man måske, at de bliver slået sammen, og du så har en lille bro, måske på en eller anden måde, at den bliver halvåben i stedet for lille åben. Det er måske noget, hvor man skal have lavet brugere relativt dyre med at gøre. Så måske er noget, der, altså det er også et budgetspørgsmål, vil jeg sige. Jeg går lidt for lidt nu, fordi... Jeg kan bare lige sige, der er jo en fast regel også i denne modeller, at vi har respekt for de studerende, der går på golfbanen. Det er vores ansvar, at vi ikke rammer nogen. Det gælder også i dag. Der er ikke noget nyt i det, der er rundt, at lave om. Overhovedet. Det er en diskussion, der allerede er løst. Jeg har bare et kort spørgsmål. Hvad er årsagen til, at man ikke bytter op på hul 18 og hul 1? Og spiller den anden vej rundt? Ja. Nej, altså sådan så hul 1 ligger tæt på driving range, og hul 18 ligger tæt på klubhuset. Ja, altså grunden til det var, at du så har den gåtur, du har, som vi snakkede om, dels var det lidt svært at få det til at gå op med nogle gode huller, og dels så har du så ender du heroppe et andet sted, og så skal du så krydse 16. hul og komme herover. Og når du så kommer herop af 17., så skal du så krydse første hul for at komme herover og spille den anden vej ned. Så du fik sådan lidt dårlig, der var et dårligt flow, og 18. hul blev måske, ja, på en eller anden måde 18. hul bedre som hul her, end det ville være, hvis du skal have det her. Det er måske lidt kedeligere scene. Ja, så er der selvfølgelig også noget sikkerhed i forhold til hernede, så du ikke kunne, så skulle du have greenen heroppe, ikke? Fordi hvis du har greenen hernede, så har du ikke en reel sikkerhedsafstand til klubhuset. Så skulle du skulle stoppe heroppe, og så står du måske med et blind og trækker ud over bakken eller sådan et eller andet. Vi kiggede rigtig meget på det for at se, om man kunne finde noget, og det var bare rigtig svært. Jeg vil godt sige, at